Så de har taget det er rigtigt nok, mand. Hvad er så musik, mand? Så er det tagsten. Så er det tid til at prøve Hyperaktive nummer, vi har gang i her i dag, mand. Det tager en kære, det tager en også. Det var det. Det er sandt. Fuld fart fremover feltet. Jeg hopper nu. Mit navn er SV'en igen. Hvem er fuck er du? Jeg er som en lejlighed. Billigere ligger fedt. På det trætte bil, jeg vil blive en sikkert hit. Lad mig forstyrre det, og mig bedre som virkelig. Tunga klip, vi påvirker dig næsten som et tygt. Så vi sagde med dig, før du falder af på den MC-song i Larsen i hans gruppe. Det er i gruppen. Så er det min tur til at præsentere det her. Det er det eneste, hvad du behøver, hvis det her, det sker. Tag dig ud, tag dig ind, tag dig op, tag dig ned igen. Og du er alene, så kommer så din ven. Og hvis du gerne vil vide, hvordan jeg på min måde til spørge, jeg vil selv lægge sig med halvt stykke rummesmør. Min veninde, jeg vil gerne spørge jer når. Er I nede med vores shit? Er I nede med flow? Røstig, bagdel, op og runde, tagsten, ned i knæ, op og stå, lig med nak på må og få. Røstig, bagdel, op og runde, tagsten, ned i knæ, op og stå, lig med nak på må og få. Ikke! I dag vil jeg regne, i morgen vil jeg se. Skide utilregneligt, alt de kan se. Børn fra mine tænder, børn fra mine viser. Ikke mine hænder, så er tisser. Manden skaber tåget, tåget skaber mand. Metropolet fra min mund, gør du mister forstand. Ligesom vandet finder jeg altid en vej. En chance i ikke kontakt, der er så dig. Brud du sammen, hvis jeg siger noget grimt. Få begge dine kilder, ryster når man siger noget slemt. Så nappepille, det er så drabbeligt fordi selvom jeg står stille, flyver jeg som en af 10. Hopper op på scenen, dropper bomber, så det lammer. Navnet det er drama, ikke på en farmand. Folder mig ind, folder mig ud, hold mig vinden, folder mig ud, folder mig ud, folder mig ind. Jeg kom på bare ven, yeah. Bagdel, op og runde, tagsten, ned i knæ, op og stå. Lig med nak på må og få. Ryst din bagdel, op og runde, tagsten, ned i knæ, op og stå. Lig med nak på må og få. Ikke er der søvnig, ikke er der søvnig. Og så er der skud til MC Balle. Brænde, hvor er du? Det er hønse, varme, den med her 2010. Ryst din bagdel, op og runde, tagsten, ned i knæ, op og stå. Lig med nak på må og få. Ryst din bagdel, op og runde, tagsten, ned i knæ, op og stå. Lig med nak på må og få. En gang til. Din bagdel, op og runde, tagsten, ned i knæ, op og stå. Lig med nak på må og få. Ryst din bagdel, op og runde, tagsten, ned i knæ, op og stå. Lig med nak på må og få. Yeah! Kom i form med to røg! Kom i form med to røg! Vi skal ned her, så noget af, på